Krimien Oraklet er skrevet af Finn Halfdan, der er journalist og bor i Roskilde. Og krimien foregår også i Roskilde. På omslaget er der et fint billede af domkirken og fjorden. Og nu har vi fået Finn Halfdan i studiet. Velkommen til dig, og tak for bogen. Det er jo din krimi nummer 3, og din første bog den vandt debutantprisen. Tillykke med det. Tak. Men hvorfor er du startet på at skrive krimier? Det var egentlig lidt en tilfældighed, at jeg gik i gang. Det var ikke sådan, at jeg havde nogen drømme eller ambitioner om, at jeg ville være forfatter. Ikke andet end jeg tror, de fleste har det. Måske især journalister, at de tænker på et tidspunkt, eller tanken strejfer de fleste, at måske skulle jeg skrive en bog. Og så tror jeg, der havde jeg det måske lidt på samme måde som mange andre. At så tænkte jeg, hvad skulle jeg egentlig skrive om? Og hvis jeg så pludselig blev distraheret af et eller andet, så var den tanke forsvundet igen. Men det, der skete i forbindelse med den første bog, var, at jeg var på arbejde som journalist på TV-avisen og var i færd med at dække en sag omkring klimatopmødet tilbage i 2009. Og jeg sad og ventede på nogle billeder, og det var en sag, vi havde snakket en del om, fordi der var mange ting, der undrede os ved det i forhold til politiets efterforskning, og politiet havde anholdt nogle personer, og man kunne ikke finde ud af, hvilke betjente det var, der havde anholdt de her folk. Og sagen var så absurd, at vi sad og udviklede forskellige konspirationsteorier, og det gik jeg egentlig og tænkte en del over, og så tænkte jeg, det var så grotesk, at nogen burde lave en film om det, eller skrive en bog om det. Og så tænkte jeg, det kunne jeg jo egentlig også godt selv. Og det var bare en pludselig opstået tanke. Og så satte jeg mig ned og begyndte lige at skrive de første afsnit. Egentlig bare for sjov. Og så kom de der billeder, og så skulle jeg jo i gang med at lave det indslag, der egentlig var planlagt. Og de afsnit, jeg havde skrevet, dem sendte jeg til mig selv på en mail, og så gjorde jeg ikke noget ved det i 3 uger. Men det gik alligevel, altså jeg gik sådan, det rumsterede lidt i baghovedet alligevel, for jeg tænkte jo lidt, jamen, hvad skulle der egentlig ske? Så efter et par uger hævde jeg mailen frem igen, og så skrev jeg videre. Og da jeg havde skrevet det første kapitel, så tænkte jeg, nu gør jeg det simpelthen bare. Nu skriver jeg bare, så om ikke andet for min egen underholdnings skyld. Og det var egentlig på den måde, det kom i stand. Og da den bog så kom ud, og det gik rigtig godt, og, jamen, så tænkte jeg, så kunne jeg skrive en mere, hvis det skulle være. Så det var på den måde, det startede. Men det er jo 3 bøger, som ikke er en serie. De er skrevet uafhængige forskellige historier. Hvor får du ideen til oraklet her? Jamen til oraklet, der var det, altså, det var egentlig en kombination af 2 idéer. Altså, helt kort fortalt, så handler oraklet jo om en politimand, hvis lillesøster er blevet slået ihjel, da de begge 2 var teenager. Og han er så traumatiseret af det, og har egentlig en sådan lidt en irrationel skyldfølelse, og det ender med, at han søger ind i politiet med den her sådan lidt romantiske forestilling om, at han kan måske være med til at opklare det, fordi at drabet er uopklaret. Og da vi kommer ind i bogen, der er sagen lige blevet henlagt, og det hele er jo endt i ingenting, og han har ikke formået at komme bare et skridt nærmere en opklaring. Og da han så har fortalt sine forældre, at sagen er henlagt, der umiddelbart efter modtager han et opkald fra en person, som siger, at vedkommende ved godt, hvem der har slået hende ihjel, og vil gerne fortælle det mod en vis modydelse fra hans side. Og den her person, der ringer, tilbyder også at kunne fortælle navnene på andre gerningsmænd til uopklaret drab. Og der er navnet oraklet, altså nærmest som sådan en alvidende person, der ved alt. Og sådan nogle findes jo ikke. Altså, måske kan man sige i den fiktive verden, men mine bøger afspejler virkeligheden. De foregår, som om det er i virkeligheden. Så derfor så tager han ikke opkaldet alvorligt. Det vil den rigtige politimand heller ikke gøre. De vil registrere det, og de vil efterforske det, fordi det kunne være en person, der rent faktisk vidste noget om drabet. Men det kunne også være morderen. Det kunne også være morderen, ja. Ikke? Der kunne være mange muligheder. Så det er noget, altså alle politimænd lægger den slags opkald nederst i bunken, men de når til dem på et tidspunkt i tilfælde af, at det er nogen, der rent faktisk ved noget om noget.
Men det var egentlig, kan man sige, den situation var på en måde inspirationen til bogen, fordi jeg har selv lavet krimiprogrammer, hvor jeg har dækket store drabssager, hvor de her personer ringer ind. Det er typisk klærvariante personer, eller folk, der siger, at de i hvert fald har en eller anden form for overnaturlig indsigt i nogle ting. Og jeg tænkte sådan lidt på, hvad nu hvis der er en person, der ringede ind, som rent faktisk kunne levere, altså som ikke bare sagde, jamen jeg tror, at livet ligger i nærheden af noget vand og nogle master, fordi det er det, de typisk siger. Og livet ligger typisk i nærheden af nogle vand eller nogle master eller i en kælder. Ikke? Men nogen, der rent faktisk kunne levere. Hvordan ville politiet så reagere på det i den virkelige verden, altså i en bog, hvor det afspejler den virkelige verden? Og det var sådan den egentlige drivkraft, og det synes jeg kunne være en ret interessant udvikling eller i hvert fald som udgangspunkt for en historie. Og nogle af de andre ting, der så kunne ske i den forbindelse, det kan jeg så selvfølgelig ikke afsløre, for det er en del af handlingen, men det var sådan udgangspunktet. Og nogle af de anmeldelser, som bogen har fået, det er jo altså 5 og 6 stjerner, og blandt andet får du meget ros for plottet, som nogen kalder fremragende. Men det er jo også en meget spændende bog. Altså, det er jo, den er fængende lige fra starten. Jeg kunne godt tænke mig, at du læste noget op, sådan så du er jo journalist og skriver i et flydende sprog. Så det skal vi lige have en smagsprøve på. Okay. De fleste af mine kolleger synes, at det værste ved at være politibetjent er, når de skal underrette forældre om, at deres børn er omkommet. Sådan har jeg det ikke. Ikke fordi det ikke er slemt, det er det. Bare det at ringe på døren slår sprækker i mit hjerte. Specielt hvis barnet er blevet myrdet, selvom den oplysning sjældent trænger ind hos forældrene med det samme. Men at deres barn ikke lever mere, det opfatter de straks. Chokket rammer dem, inden jeg når at gøre sætningen færdig. Det er som om de dybt inden allerede ved, hvad jeg vil sige. De kan læse deres værste frygt i mit ansigt. Fornemme den i min tøven, i hvert ubærlige ord ud af min mund. Reaktionen er monumental. Rædsel i sin mest hjerteskærende form. Så hvem har lyst til at være den budbringer? Ingen. Heller ikke mig. Men selvom det er slemt, er det ikke det værste ved jobbet. Ikke hvis du spørger mig. Det, der slider mest på min sjæl, er, når jeg nogle år senere står foran døren igen. Denne gang for at meddele de samme forældre, at vi desværre bliver nødt til at henlægge sagen. Jeg ved, hvordan reaktionen bliver. Den er lige så forudsigelig som ved første besøg, men udmønter sig anderledes. Nedslåede blikke. Blanke øjne. Vreden, som forsøger at kæmpe sig op til overfladen, men ikke magter det. Døren, der bare har lyst til at glide i af sig selv. Oven i den uendelige uretfærdighed, som svømmer rundt i deres øjne, forsvinder ikke kun håbet, men også illusionen om, at politiet, at jeg, betjenten, kan lindre lidt af smerten, om end kun for en stund, ved at levere opklaringens vished og den smule trøst, der ligger i at erfare, at den skyldige i det mindste bliver stillet til regnskab. Det blik, fyldt med sorg og afmagt, hjemsøger mig. Så jeg holder det på afstand, ligesom jeg gør med de andre afgrundsdybe følelser, jeg møder i mit job. Jeg lader dem prale af på min mentale rustning. Den kan modstå alt. Næsten alt. Da vi drejede ned ad den regnvåde villavej i det nordlige Roskilde, faldt den fra hinanden. Det begyndte som en snorende fornemmelse, som bredte sig fra fødderne op mod nakken. Først langsomt, men så steg intensiteten. Det var som om nervespidserne overalt i min krop gik i opløsning. For i det hvide hus nede for enden boede mine forældre. Jeg var på vej ned for at fortælle dem, at mordet på deres datter, min lille søster, formentlig aldrig ville blive opklaret. Sagen var henlagt. Ja. Det var en trist start, jo. Men det tema med pårørende, som har mistet, er det noget, du kender til? Eller hvordan, fordi det er måske lidt usædvanligt, at politimanden i historien er personligt ramt. Og man kunne måske forestille sig, at i den virkelige verden, så ville man ikke have lov til så at arbejde med sagen.
fagligt. Er det rigtigt? Altså, jeg har ikke heldigvis, gudske tak og lov, ikke selv nogen erfaringer i den retning. Men er det realistisk, at, at politimanden han selv skal ud og fortælle sine forældre, at sagen er henlagt? Altså, i det her tilfælde vil det være realistisk, fordi han arbejder med sagen, hvad kan man sige, ikke officielt. Altså, typisk vil det være sådan, at en politimand selvfølgelig ikke må arbejde i en sag, hvor han personligt er involveret. Og det er han heller ikke officielt i bogen. Han arbejder selvfølgelig med sagen uofficielt og i sin fritid. Men i virkeligheden to andre af hans kolleger, der har efterforsket sagen. Da det er sådan, at sagen den bliver henlagt, der typisk der vil det jo være de efterforskere, der har haft sagen, der så vil ringe til de pårørende. Men i og med, at han er så tæt på her, så jobbet det tilfælder jo så naturligt af ham. Og det vil også være den bedste måde at gøre det på i virkelighedens verden. Alle sager er jo individuelle, men det vil det formodentlig være. Men i forhold til dit spørgsmål om sådan min personlige erfaring, det har jeg så heldigvis ikke. Men i min egenskab af at være kriminalreporter, har jeg jo for det første dækket rigtig mange drabssager, og jeg har lavet mange rekonstruktioner af drabssager og andre typer af forbrydelser. Jeg har snakket med rigtig mange pårørende, både interviewet dem i forbindelse med sagerne, men også inden interviewsene og efterfølgende har jeg haft meget kontakt med mange af de pårørende, så jeg har selvfølgelig på en lidt trist baggrund en viden om, hvad det er for nogle ting, der går igennem hovederne på dem, og hvad det er for nogle konsekvenser, det nogle gange har for de pårørende i alvorlige sager. Hvad kan det være for nogle konsekvenser? Jamen, der er jo mange. Der er jo selvfølgelig den helt åbenbare tristhed og folk, der jo bare er kede af at have mistet. Men i mange tilfælde, der er der også den der følelse af, at man kunne have gjort noget andet. Altså, og det er helt ned på det helt elementære, som hvis man nu ikke var gået den vej den dag, eller hvis nu til man ikke havde ringet, eller hvis nu man alligevel var taget ud og købe ind i brugsen, i stedet for at man var blevet hjemme, så var det her måske ikke sket. Så rigtig mange føler en skyldfølelse, som kan være rigtig irrationel, og det gør sig også gældende i bogen her, hvor hovedpersonen overhovedet ikke har haft noget at gøre med årsagen til, hvad der skete, og hvorfor det skete. Men alle spiller jo på en eller anden måde en lille rolle i hvad der sker omkring os. Det er ligesom med det der med sommerfuglevinge-effekten. Altså, at hvis man havde gjort noget bare en smule anderledes, så var noget andet ikke sket. Og den der følelse af, at man kunne have ændret på virkelighedens begivenheder, hvis man bare var gået indenfor eller noget andet, det er noget, der plager mange. Kan der også være noget hævnfølelse, eller måske, at man bare mangler svar på, at sådan noget kan ske? Ja, altså der er jo den her form for magtesløshed, og som jeg tror, der gør sig gældende i næsten alle tilfælde, fordi det jo typisk er begivenheder, som nogle andre er årsag til, især selvfølgelig, hvis det er i tilfælde med drab. Jeg skal sige, selve hadfølelsen eller hævnfølelsen, det er jo den opstår selvfølgelig hos langt de fleste. Og den bliver til i nogen grad dulmet, hvis det er, at gerningsmanden bliver fanget og får sin straf. Og det gamle klichéordsprog om, at tiden lærer eller sår, det er jo desværre, eller heldigvis, måske nærmere også rigtigt. Og så på den måde kommer det jo på afstand, men det er klart, hvis der sker nogen, hvis det er nogle folk, altså hvis det er folk rigtig tæt på en, der er blevet slået ihjel, jamen der er det jo et tab, som mange aldrig kommer over, men som lærer at leve med. Og hovedpersonen Daniel, der er en beskrivelse af ham her. Skal vi se, han bliver kaldt til møde med sin chef,
Og så siger chefen til ham, om et år eller to går jeg på pension. Det er ikke nogen hemmelighed, at du er et af flere mulige emner, der er udset til at kunne tage over efter mig. Du er endda en af favoritterne. Du er målrettet, vældig dygtig, arbejder dobbelt så hårdt som alle andre. Lidt ung, men alle kan se potentialet. Hvordan vil du ellers beskrive Daniel? Hvad er han for et menneske? Han er ekstremt målrettet, som han også giver udtryk der for drabschefen. Og han og drabschefen ved også godt, hvad det er, der i virkeligheden driver ham. Og det er jo det der, den der forestilling om, at han måske en dag kan være med til at opklare drabet, eller kan opklare drabet. Og samtidig så vil han jo gerne sætte så mange drabsmænd bag lås og slå, som han kan i processen. Men ellers er han en lidt indadvendt person med meget få venner, som har til dels har isoleret sig, og som er så optaget af det her mål, at alt andet må stort set vige. Han lever et nogenlunde normalt liv, men han har søvnproblemer. Han er optændt af det her had-målbevidsthed efter at kunne opklare det her drab. Og et eller andet sted, så befinder han sig på nærmest i dobbelt forstand i mørket, fordi han lider af søvnløshed og sidder derfor op og stiger ud i mørket nogle gange. Og gør det så også i overført betydning, altså befinder sig stadigvæk i den her tilstand af nærmest depression, som han så har lært at leve med. Og det gør han jo altså så lige indtil der bliver tændt det her lille håb i den her, hvad skal man sige, det her lille lys i mørket, som så for at tæske metaforen lidt mere, så truer med at blive det her alt fortærende flammehav, som kan opslå ikke bare ham, men alle andre. Læserne for eksempel, fordi det er jo et fantastisk drive, det giver bogen, at man kan jo godt sætte sig i hans sted og tænke, jamen, altså det er jo også bare, det er ikke til at leve med, at der går en mor der løs, som endda har myrdet søsteren. Og, så på den måde, der får du jo virkelig skabt sådan en sådan spænding, som vi skal jo ikke afsløre, hvad bogen ender med, men det giver virkelig en sådan fortællerteknisk, at man får lyst til at kende slutningen. Jamen, det er jeg glad for, du siger, og jeg håber egentlig også, at folk de identificerer sig med ham, fordi han er jo på mange måder, selvom han er introvert, og selvom han døjer med eftervirkningerne af den her det her traume, han bærer rundt på, eller eftervirkningerne, kan man sige, er jo traumet. Så overholder han loven, ikke? Og er jo ellers velfungerende, og hans sans for retfærdighed er, tror jeg, som egentlig der de fleste af os deler. Men det er først, da han får muligheden for måske at komme på sporet af morderen her, at han begynder at give køb, kan man sige, på sin moral i virkeligheden. Og det er jo fordi, at nu synes jeg pludselig, at der er noget, der er mere tungtvejende, end hvad der egentlig er rigtigt og forkert i gængs forstand. Og det tror jeg er en situation, som vi alle sammen kunne komme i, hvis det var, at der pludselig stod meget mere på spil, så ville vi måske begynde at se lidt anderledes på den måde, vi normalt bruger vores, skal man sige, moralske dømmekraft. Hvorfor foregår bogen i Roskilde? Jamen egentlig kan man sige, at det er fordi, jeg er flyttet til Roskilde for et par år siden, og da jeg skrev den første bog, som foregår i København, der var det fordi, at det føles bare mest nærliggende af det sted, hvor handlingen udspiller sig, der kunne jeg gå ud hver dag og blive inspireret. Og da jeg så flyttede til Roskilde i forbindelse med bog nummer 2, så helt, skal man sige, fundamentalt så igen, så var det bare en nemmere måde at gøre det på. Men det begyndte også at det begynder også efterhånden at gå op for mig, især i forbindelse med bog nummer 2, at Roskilde på mange måder er rigtig velegnet i forhold til at være rammen for en historie. Fordi den, på den ene side, så minder den meget om det, de fleste af os tror, jeg kender og er vokset op med. Altså, der er en mellemstor by, der er en stor by i nærheden.
Der er vand, der er skov, der er, jeg vil sige, gågade og sådan noget. Den minder meget om noget, tror jeg, de fleste herhjemme kender. Og derfor automatisk føler vi os hjemme og kan identificere os med rammen. Og så har den så noget ekstraordinært. Altså det er en 1000 år gammel by, som har en ret blodig historie i virkeligheden på forskellige vis. Altså lige fra blodgildet i Roskilde der til vikinger og over den lidt usædvanlige historie, at de fleste kongelige bliver begravet i kirken og knoglerne muret ind i søjlerne og sådan noget der. Altså den har også nogle andre sider af sig i sin lange historie. Og den kombination, synes jeg, har vist sig at være sådan en jord, der er sådan ret frugtbar i forhold til at kunne fortælle historier. Det er jo meget hyggeligt, når man som læser kan genkende, du beskriver blandt andet politiets hovedkvarter i Skovbogade og udsigten til den gamle arrest. Og så er der nogle skildringer nede fra Sankt Jørgensbjerg, hvor hovedpersonen bor, og man kan genkende det sted der, hvor han sidder og drikker sin kaffe og nyder udsigten over fjorden. Og det er jo, det giver noget ekstra, når man bor i Roskilde. Ja, det synes jeg jo også selv, og Sankt Jørgensbjerg, for nu lige nævner den, er jo lidt en gave til en fortælling, især med en hovedperson som Daniel Bro, netop fordi han er den her outsider. Og Sankt Jørgensbjerg har jo en ret farverig historie, fordi det var der, man i gamle dage sendte de spedalske ud, og det var der, de fattige engang, det var faktisk slet ikke en del af Roskilde, det var en helt separat kommune indtil for knap 100 år siden. Der var også en køkkenmøde, ikke? Men det var helt, altså, og i gamle dage, der har jeg læst, der sagde man jo sådan, at når bjerringerne kom forbi, altså dem, der boede ude på bjerget, så var det med at tage høns og vasketøj ind, ikke? Fordi altså, de stjal med arme og ben og sådan noget, og det var et område, hvor, som på grund af den historie, den har med spedalske og fattige, havde et ret dårligt rygte, og som mange havde også en del fordomme overfor selvfølgelig, og mange af dem velbegrundede. Så det er et område, der passer rigtig godt. Og senere kom Sankt Hans Hospital. Ja, som ligger lige ved siden af. Ikke? Og det, der jo sådan er sjovt, også for mig egentlig, som tilflytter, det er, at det giver både nogle fordele og nogle ulemper, og kun i gåseøjne, når jeg har boet der for 5 år, når man skal skildre en by og dens... skal man sige, dens hemmeligheder og dens genveje og dens specielle stemning. Fordi mange af de ting kan jeg jo opleve, og jeg kan få dem fortalt også, når jeg snakker med folk, blandt andet ude på bjerget, hvor jeg har tilbragt en del tid. Men noget, der for eksempel slog mig, når jeg har talt med nutidens bjerringer, det er det paradoks, der er i, at det før i tiden var et af de mest uglesete områder i hele Roskilde og omegn, mens det i dag er de et af de mest attraktive områder, som når der bliver sat et hus til salg ude i Sankt Jørgensbjerg og på bjerget, så bliver det nærmest solgt med det samme, ikke? Fordi det sker ikke ret tit, og det er meget høj kurs, fordi det er så tæt på byen, og det er stille og roligt, og det er hyggeligt, og gamle huse. Hele den historie med, at det er der, at de spedalske engang blev sendt den ud, jeg er sikker på, at mange derude rent faktisk godt ved det og kender til historien. Men der er aldrig, ikke en eneste gang, men nogle af dem, jeg har snakket med derude, har de fortalt om det, og den, skal man sige, det er lidt sjove paradoks, der er i, at nu er det et af de mest attraktive områder, mens det var lige det modsatte for få hundrede år siden. Og det er nogle af de ting, jeg tror måske, når det er, man kommer udefra og ser de ting, at man måske er mere opmærksom på. Så gengæld så er de andre ting i forhold til den indre stemning, der den må jeg både opleve mig til og høre om og fortælle om. Så. Og selvom det er en krimi, så er der også en lille kærlighedshistorie. Så det er jo også meget hyggeligt, altså at man ikke hele tiden sidder og får ondt i maven over alt det, han roder sig ud i. Ja, altså det... Der er også sådan lidt, hvor man kan læne sig tilbage og se, at det går også godt for ham indimellem. det hænder, at han har sine små øjeblikke. Og så er der også det, at mange af de her personer, de bærer jo på en hemmelighed, de fleste af dem, som også gør, at de får flere lag i sig. Og så er der også nogle overraskelser undervejs, synes jeg, som gør, at man pludselig skal man sige, bliver lidt af en anden vej, som man egentlig havde i forhold til, hvad man havde troet, man skulle.
Kommer der flere bøger? Altså nu har du opereret med tre forskellige miljøer og personer, men får vi mere at se til ham? Daniel? Altså det er der flere, der har spurgt mig, og det er der også ved de andre bøger, fordi det er jo tre helt separate bøger, med ikke bare med forskellige handlinger, men med forskellige persongalleri. Og altså det ærlige svar er, jeg ved det ikke, fordi jeg er ikke begyndt på nummer 4 endnu, og jeg har nogle idéer til, hvad den kunne handle om, men og jeg har lyst til at hive nogle af personerne tilbage, blandt andet Daniel, men også nogle af de andre personer, enten som, hvad skal man sige, som biroller eller som nye hovedpersoner. Men blandt andet fordi, at det lyder måske lidt mærkeligt, men jeg savner dem også lidt, fordi det er jo, selvom det er fiktive personer, så er det jo personer, jeg har tilbragt utrolig meget tid med, og delt deres sorger og glæder og nederlag og sejre. Så det bliver også sådan, at jeg gerne vil genopleve deres selskab igen. Men historien skal også helst passe til personerne, og også gerne den baggrund, de har. Så det er noget, jeg ikke har besluttet endnu, men det er meget muligt, at på et tidspunkt tager fat i en af personerne igen, eller det kan også være, at det bliver et helt nyt persongalleri igen. Du har jo på et tidspunkt haft en journalist fra Roskilde Avis med i en historie, så det kan være, at du bliver inspireret af Kanal Roskilde næste gang. Jamen det kan man aldrig vide. Men hvad for nogle krimier kan du selv lide at læse? Har du nogle yndlingsforfattere? Ja, jeg kan især godt lide amerikanske forfattere, og skal man sige, min yndlingsforfatter er nok Michael Connelly, som er en amerikansk forfatter, som skriver om, ja, han har flere hovedpersoner, men hans gennemgående hovedperson er en politimand i Los Angeles, der hedder Harry Bosch. Og jeg synes, han er en fænomenal krimiforfatter, fordi han formår på fantastisk vis, synes jeg, at gøre noget af det, der er det sværeste i krimier, som jo skal holde dig fast og underholde dig og give stof til eftertanke og rigtig mange ting på en gang. Og det er, at han både formår at kombinere den kortsigtede spænding med den mere sådan, ja, langsigtede. Jeg plejer sådan at kalde det den kortsigtede for microtension, altså mikrospænding. Og det er, altså en ting er det med, at vi gerne vil have opklaret et drab, for eksempel, eller en konspiration, eller hvad det måtte være. Altså vi vil gerne frem til, at vi vil vide, hvad var det, der skete i virkeligheden. Og som vi jo godt ved, at der kommer en form for forløsning til slut. Men han formår også at gøre den der mikrospænding eller microtension på hver side, eller i hvert afsnit, eller hver sætning, formår han at forløse rigtig godt. Og det er sådan noget simpelt som, hvis jeg sagde, jamen, her uden for døren, der venter noget, der kommer til at vende op og ned på vores liv. Så ved, hvis jeg siger det i en scene nu, så ved vi godt, at den der... Det må vi have med. Ja, jamen, vi sidder hele tiden og tænker på, hvad er det, der er derude? Eller selv hvis vi sidder og snakker nu, så ved vi godt, at vi skal ud af den dør om et øjeblik. Og den her mikrospænding, den er med til at drive os fremad i selve fortællingen, ud over den langsigtede. Mange af de elementer, det finder man også i din bog, skulle jeg hilse at sige. Så læs bogen. Tak for besøget. Og tak til jer, der så med.